Hanna for søren. Undskyld, bare gå. Jo, meget god. Kan I ramme basketballen inde? Hvad for nogle tricks kan du? Jeg kan lave et bumlehop. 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 Det kan jeg da. Du er også basketbolden. Hvor gør det? Bumlehop. Bumlehop. Den er helt våd. Au! Far! Der er kommet sådan noget her på min. Hvad er det for noget? Au! Ulækkert. Bare kast med den, så... Nej, der er sådan noget, det jeg ryger mave på. Det er savsmuld, skat. Det kan jeg ikke. Bare tør det af. Så brug den her. Kan Andreas bruge den der? Nej, Den fejler ikke noget. så kan jeg godt få taget. Kom så, far. Okay, så her, Andreas. Okay, Her, tag Okay. den her bold, så kan jeg bare Ja, tage den. jeg skal lige, Bumlehop på. kom. Er du klar? Ja. Giv fat! Giv fat! Giv fat! Hold fast! Hold fast! Hvor jeg falder. Sådan! Er du deroppe? Der. Nej, nu. Andreas, det var sejt. Hvad var sejt? Jeg skydte, og så holdt jeg den. Prøv at gøre det igen. Flot. Nej, for nu skal jeg ned. Så må du hoppe. Nej, Hvad så? jeg tør ikke. Hvad tør du ikke? Kom så. Ikke det igen. Nej. Du hopper bare. Hop. Wow. Flot. Se. Du skal bare se. Det er rigtig. Hvad er det her? Ja, jeg skydte, og så holdt jeg den. Nej, ikke det. Hvad er det? Jeg ved godt, hvordan det går. Du gør det her. Åh nej! Så. Du gør det her. Her. Og så grib du den. Nej. Det var det her, du gør. Sådan. Au. Bonk. Det gør jeg heller ikke. Så, hvad går jeg? Hvad, skal vi ned og køre på traktor igen? Ja! Nej! Jo! Kom nu ind. Og så! Jeg kommer nu. Gider ikke! Ja, jeg kommer nu. Gider ikke! Hvorfor ikke? Så skal du filme mig. Men jeg filmer dig jo. Først skal I filme mig. Okay, nu stopper jeg den, ikke? Nej! Au! Jeg kommer nu.
Nå, jeg stopper den nu, Anna.